med at køre bus hjem. Her. Så det kommer til at blive en nydelse for jer. Ja, jeg ved ikke lige, hvor jeg skal stille jer. Men lige kunne stå her. Eller jeg kunne stå og holde den hele vejen. Ja. Hey, yo. Hi guys. Husk at like og subscribe og se videoen. Og klik på klokken. Vi sidder i sådan en bus, der kan... En ledbus. Det kan godt være, at I ikke kan høre mig. Men husk at se videoen. Så er der gået 1 minut. Hvis I ikke kan høre dig, hvad siger du så? Hvis I ikke kan høre dig. Jamen nu er der lidt mere stille. Der kom der en bil. Kan I også lige se vores område her omkring? Der er bare lige det, at nogle gange der er det, at der sker det, at min textwriter, den skriver nogle gange noget andet. For eksempel Minecraft, den hedder mine mellemrum KRAFT. Ja, med mellemrum. Det var simpelthen så dårligt skrevet af den. Den kan ikke finde ud af engelsk. Der kom der en bil. Som I kan høre, så er den ikke på el. Det er ikke en elbus. Det er overhovedet ikke. Det er en fin bus, det her. Det er Ja. svin. Ja, kan I høre, hvor meget den larmer? Det er bare for at bruge svin. Og snart kommer vi til Fertex Food. Nam. Jeg har lyst til mad nu. Jeg har lyst til en toast. Jeg kan se den mur, men det er fordi, jeg kigger et andet sted end jer. Og der kommer Fertex Food. Nej! Fertex Food. Fertex Food. Fertex Food. Fertex Food. Så er der en tilfreds mand oppe af en sten. Den havde faktisk fundet langt nede i jorden. Den var blevet smeltet til den form. Ja. Endnu et stop. Kirken. Det er der, inden man beder til Gud. Kirken. Og man kan gå til juniorkonfirmand. Ja, man kan gå til juniorkonfirmand derinde. Ja. Men det er meget kedeligt, kan jeg godt lide. Ja. Som jeg kaldte det, juniorkonfirmist. Ja. Hvem ved, om der er hugorme eller vand der? Der kom der lige en elbus, tror jeg. Ja. Hvor optog vi
en hund. En vov. Det er godt nok ikke luksushus. Snyd. Min søsters, en fra min søsters klasse, han boede engang derinde. Jeg mener, han boede derinde. Jeg har været inde i huset. Jeg har set det der luksushus indenfra. Hvor luksus var det? Virkelig luksus. Nu var det om vinteren, så der på den der tagterrasse, der helt op, der skøjtede om vinteren. De skøjtede seriøst. Det må godt nok være fedt. Det var altså... Hvis Prøv at se. Hallo. Prøv lige at se. Den der vej, der cykler jeg nogle gange. Det kommer jeg har også været med en gang. Så man leger at tage på. Nå ja, der cyklede vi der. Og så kommer vi snart ned til vandet. Skarpion. I kan få det filmet herhen. At vi møder vandet. Se lige, hvor en udsigt. Lige udlagt et dremt hus. Og det er kun mig, Arthur og Gustav, der tager den her bus, og Emilie. Arthur er fra min parallelklasse. Fra A-klassen. Jeg går i C. C går med blæ. Gider vi ikke at se på. A er det bedste, C er den næste, B er de sidste. B er en blæ. B er de værste. Det er også der, hvor der er mest mobber. B er byens største bøsser. B er byens største. Nej, B er byens største bøsser. Den var god, Arthur. Vi kan ikke lide B-klasser. B. Der er også nogen, der siger B-boller bag bussen. B-boller bag bussen. Det er jo mange sjove ring med B. Det er byens bedste børn. Nej tak. Nej tak. Der skal ikke... B er ikke byens bedste børn. B er byens bedste børn. Det er fake. Det er fake. Så hvis jeg hører nogen sige det, så aldrig tro på det. Ja. Det er rene gift. Ja, det er rene gift. Pepsi Max er gift. Og Pepsi. Pepsi Max er gift. Coca-Cola. Det er cola. Det er god. Pepsi. Pepsi får man hovedpine af. Ja, jeg hader Pepsi. Jeg får så meget hovedpine af det. Jeg ikke kan sove. Ja. I går der drak Pepsi til aftensmad. Hold kæft, jeg havde hovedpine. Jeg kunne ikke sove. Og en dag så bøvsede jeg sådan, så det duftede af bræk. Okay, næste stop er vores vej. Ja, Sneppevej. Jeg har trykket stop. Godt, så venter vi her. Så skal vi til af. Sådan. Og her. Snart til at stoppe den. Ja. Husk at like og subscribe. Okay. Her endes vi her. Hej hej. Husk at like og subscribe. Ikke også? Hej hej. Hej hej. Ja. Nu skal jeg bare hjem. Så tror jeg, vi stopper videoen. Den var også 10 minutter. Husk at smide et like og et subscribe. Eller et abonnent. Abonner. Godt.
husk at abonnere. Og så skal jeg også huske at se videoen. Og se mine shorts videoer. Jeg vil gerne have visninger. Og så skal I også huske at like. Ja, like er bedst. Subscribe, det er sådan rimelig godt. Flere likers end subscribers. Hej hej. Vi ses i næste video.